Hej. Må du have en kleine? Ja, jeg vil så gerne have en kleine. Where's your goo? Tak. Men hvem er du? Hvem er jeg? Jamen altså, jeg er jo bare Danny. Danny? Hedder du bare Danny? Nej, jeg hedder Danny Siggen. Siggen. Altså, du prøver at være Danny Siggen og gå i shorts i oktober eller november. Jeg går i shorts hele året. Alle mine jakkesæt og smoking er jo syet op til shorts. Tager du seriøst pis på mig? Nej, jeg tænker på det. Det er fordi, jeg har en meget lang overkrop og meget korte ben, og så hvis jeg lige udjævner det på den måde, så bliver det skide godt. Danny Siggen, som går rundt i shorts året rundt og har små ben. Og underviser for Loyal. Hvad er det, du laver? Hvad er det? Jamen, jeg arbejder jo nede i Salon Hedo, som frisør makeup-artist. Ja. Og så arbejder jeg for Mr. G Europe, har jeg lavet nogle ting for. Jeg har været Mr. G Danmark 2017. Mr. G? Nej, 2016. Og så kodede jeg den første transkønnede mand til at være Mr. G Danmark i 2018. Så vi skrev international historie i hele verden. What? Og så var vi i Polen. Og slås mod nynazister. Ej, det var vi ikke, men vi blev næsten overfaldet af nynazisterne. Jeg endte i midten, mens jeg havde en regnbue på kinden og en unicorn på ryggen, så til mig, nu løber du. Dernede kastede de med molotov cocktails og gasmasker på. De er ikke for sjov. Jeg har aldrig været så bange. Er de så lidt syge? De har anti-abort-reklamer i Polen. Hvad? Ja. Har de det? Ja. Første gang jeg stødte på dig, det var til Akskildprisen, ja. Akskild, hvor at jeg lige havde modtaget medieprisen. Ja, jeg kom over og sagde tillykke. Ja, du kom over og sagde tillykke, og så sagde du efterfølgende, at du havde lige været til Reality Awards og havde haft et lille uheld, ikke? Jo. For 3 år siden startede Nicole Brøkler og jeg med at tage til Reality Awards, hvor hun var bodypainted som My Little Pony. Det vil sige, hun var nøgen med en buttplug, der stak ud af røven. Så hun lignede en hest. Og så efter skulle vi jo overgå det her. Og så tænkte vi, hvad er det folk mindst forventer? Ja. Og det er, jeg kommer med noget i mosen. Så vi fik fat i et vibrerende æg. Og så var det jo, at jeg havde været på scenen og fortalte det her æg, fordi at Gustav havde kaldt mig op og fortalte det her æg var der, og Nicole havde stået til at tænde for det, mens jeg var på scenen. Hun havde fjernbetjeningen. Og så skal jeg ud for at hive det her æg ud, og jeg tænker, det er bedre, det går hurtigt ondt. Og så er det overstået. Ja. End at man sådan skal skvise det ud, ikke? Ja. Så jeg trækker, og så knækker snoren. No. Og så er der lidt vakuum der, så trækker ægget sig op. Og så kunne jeg få det ud. Det er løgn. Det er rigtigt. Og så sad jeg og tænkte, fuck, hvad så har du gjort? Et vibrerende æg op i nummi. Ja. Nå, men hvad skete der så? Jamen, så jeg jo så på hospitalet, og så kommer jeg jo ind. Og jeg har det jo lidt stramt over at skulle være der. Fordi jeg tænker, okay, så er der en eller anden læge, der skal hive mig i røven. Altså, men det kunne jeg heller ikke overskue. Så kommer der så, han ligner Clark Kent, han ligner Superman. Og hun ligner en for Unique ved siden af. Jeg tænker, hvornår er læger blevet på min alder, og alle sygeplejersker er blevet modeller? Nej. Jo. Men det der så er, det er, at hun, hende lægen eller sygeplejersken giver mig et lavmang. Du får sprøjtet sådan en halv liter jordnødolie op i dig, og skal holde det i 10 minutter, og så tømmer du ellers sammen. Det var meget visuelt. Ja, det var meget visuelt. Okay. Nå, men jeg kommer så i en MR-scanner, og får så endte svar. MR-scanner? Hvad fanden skal du ind i en MR? De skal jo finde ægget. Nå, ind der, for de finder ud af, at det æg er nok forsvundet, da jeg havde lavet lavmanget, så jeg kunne have været nødt efter festen i øvrigt. Så min 17 timers indlægningstid og min fulde narkose kunne godt have været undværet. Altså, altså, det der så skete, det var, at her over natten, jeg var indlagt i 17 timer, der kom 40 artikler fordelt på 3 lande. Jeg var igennem til Luxus på P3, Massive Attack havde mit navn på scenen, der var en radiostation, der lavede en sang om mig. Jeg hvorfor tog Massive Attack der op i... Altså... Der stod botblok derinde i min nummer, så klar på nye udfordringer. Har du ikke fået negativ, Danny? Jo. Altså, er der ikke noget af det, der har gjort dig ked af det? Og jeg vil sige, jeg er faktisk generelt ligeglad. Der kan være 1000 mennesker, der ikke kan lide mig, hvis de har, ikke har mødt mig, er ligeglad. Indtil folk lå og skrev privat om mine forældre og sådan noget, er til min mor burde lære at sluge, så hun ikke fik så klamme børn. Der satte jeg grænsen. Der gik jeg også ud og tale offentligt om det, og sådan et stop. En ting er, hvad jeg har gjort, og hvad jeg mener, blandt min familie udenom. Jeg har altid haft min families fulde opbakning, virkelig støtte hjemmefra. Ja. Jeg har lidt sådan, så længe du behandler andre mennesker ordentligt. Sådan, ja, nej, jeg sprang ud juleaften, da jeg var 17,
juleaften, du var sgu da en vild julegave at kaste i hovedet. De var samlet. Nu når I alle sammen er her rundt om bordet, så vil jeg gerne fortælle jer noget. Ja, så de fleste sagde det, hvis vi godt. No. Er det rigtigt? Ja. Som frisør eller som menneske, er der en, du sådan ligesom lidt ser op til? Lidt bigdelen som frisør og som menneske. Nå, men så lad os sige, som frisør er der en, hvor man tænker, ham der eller hende der, hun er den vildeste. Shit, hvor gad jeg godt at gøre det. Jamen, det var der meget i mine 30'er. Men så, eller ikke i mine 30'er, men 20'er. Min 30'er når jeg først til nu. Men så nåede jeg lidt til at være sådan lidt, nej, for vi har alle sammen hver vores spidskompetencer. Og jeg tror bare, jeg spurgte min make-up-artist, lader sådan en gængsport, da jeg gik der, så siger, hvorfor bliver jeg ikke bedre til det her? Hvorfor bliver jeg frustreret? Og hvorfor bliver det aldrig pænt? Og, ja. Og så siger hun, hvorfor er det, du ikke synes, der er stor forskel på dig? Mange andre, så siger jeg, jamen de er tilfredse. Og så siger hun, ja, men du bliver altid dygtigere. For du kommer aldrig nogensinde til at være 100% tilfreds med et stykke arbejde. Mm. Og det kan man jo sige, det er lidt nederen, men til gengæld bliver man også ved med at satse, eller ved med at, hvad hedder det, udvikle sig. Ja. Hvor ellers går du bare i stå, hvis du bare er glad. Det er sådan lidt, hvis du bare... Ja. Og jeg tror, at den dag, hvor jeg virkelig er sådan lidt, ej, nu kan jeg ikke lære mere, eller sådan noget, det er der, hvor jeg virkelig skal finde noget andet at leve. Man kan sige, nu har jeg også mange bolde i luften, så der er masser af ting. Hvad er det for nogle bolde, du har i luften? Fortæl mig om dine projekter. Mine projekter er jo blandt andet, at jeg stadig arbejder for, sammen med Mr. Gay Europe. Så er jeg i gang med at skrive en børnebog. Ja? Ja. Fedt. Er det så sådan en regnbuesbørnebog? Det er en børnebog med om hår. Om hår? Ja. Ej, hvor fedt. Jeg tager nogle problemer op, som man har, og laver det om til et eventyr. Med hår? Ja. Okay. Med noget med hår. Og det er da ret interessant. Ja. Har du nogen kæreste nu? Nej, jeg gik jo fra min kæreste i foråret. Jeg fandt sammen med en fransk kanader, som var opvokset på en ambassadefamilie, var i gang med at skrive sin anden PhD, talte 9 sprog, var muslim. Vegetar, røg ikke og drak ikke. Vi fik lidt kulturelle forskel. Han var venner med præsidenten af Mauritius, min veninde laver porno. Men jeg elsker ham stadig meget højt, og jeg vælger at fokusere på den gode tid, vi havde, ikke på den dårlige. For han lærte mig meget. Vi var sammen i 9 måneder. Det var da alligevel også okay lang tid, ikke? Vil du lave mere tv? Ja, men altså, det vil jeg gerne. Jeg kan godt lide at lave tv. Ja. Jeg synes, det er fedt at lave tv. Hvorfor? For eksempel, hvis du må ikke gå udenfor med vådt hår i frostvær for 5 minutter. Frostvær ødelægger mere end 14 dage sol. Kom ud med sådan budskaber, samtidig med, at du har det sjovt. Altså, nå, det er sådan, okay. På den måde kan jeg godt lide at lave tv. Nå, så det er altså lidt info? Ja, præcis. Omkring hår. Ja, samtidig med, at man fjoller lidt rundt, fordi jeg heller ikke tænker, at ting bliver for alvorlige. Nej. Altså, Hvorfor kan du ikke lide at bare være sådan... Altså, så var jeg blevet politiker altid, eller et eller andet. Nej, men er du altid op at køre, eller er der nogle gange, hvor man ser Danny, og han er bare sådan... Ja, jeg er op at køre eller på morgensur. Okay, så er det enten, enten eller. Er du fisk? Nej, jeg er krebs, så jeg er en ven, element. Nå, okay, men så er det nok derfor, at du er, som du er. Nu skal jeg spørge dig om et spørgsmål, som min nevø faktisk spurgte mig. Hvorfor har man et gay flag? Regnbueflaget nu er mere et symbol på mangfoldighed. Okay. Og glæde. Så siger han, jeg forstår ikke, hvorfor skal de have deres eget flag, hvis de er homoseksuelle? De kommer jo ikke fra et land, det er jo bare mennesker. Ja. Og jeg synes, det var en faktisk, god forståelse. Det var altså en rigtig fin måde, at han fortalt mig, at for ham gør det jo ikke nogen forskel. Nej. Og han synes, det var lidt mærkeligt. Og det burde jo lidt være sådan, at der ikke er en forskel. Og man kan sige, hvorfor er det vigtigt? Og det er det kun, fordi vi ikke har samme rettighed endnu. Ja. Og det er derfor, man skal blive ved. Men føler hvor jeg har lidt sådan, du har det? Det har jeg jo ikke. Jeg må først være bloddonor for næste år, og så er det kun, hvis jeg ikke har haft sex i 4 måneder. Hvad? Ja. Men vi ved alle sammen, at det kun er mænd, der er sex med mænd, der er HIV, ikke? Og nu er jeg inde i den her samtale. Jeg gik også til lægen for at få PrEP. PrEP er en pille, du får, så du ikke kan blive smittet med HIV. Ja. Det koster 8.000 om måneden at være på den pille i Danmark. Hvad? Men jeg kan få lov til at købe det i Polen af en polsk læge, eller i England af en engelsk læge for 40 euro om måneden. What? Ja. Så meget vil man have fået den i Danmark, så derfor taler vi ikke jo rigtigt om den. Men det er sgu da et problem. Det er mega meget problem. Ved du, hvad en shabab er? Hvad er det? Shabab? Ja. Det er din homie, din ven. No. Ved du, hvad parter er? Nej. Gæt? Det er dårligt, de unger. Ja. Partner? Det betyder penge. No.
Hvorfor kan I ikke sådan nogle ord? Jeg kan have Bibi. Hvad? Jeg kan have Bibi. Jeg har Bibi. Nå, ved du hvad? Og Tardik. Hvad for noget? Og Tardik. Hvad betyder det? Det er din yndlingsret. Nå, Tardik. Nej, ja, okay. Derfor kan vi ikke de der ord. Danny. Ja. Det var en fornøjelse. Det var det i hvert fald. Tak for i dag. Selv tak. Vi ses derhjemme. Ja. Det var sådan. Hej. Vi ses. Hej. Hej. Becky. Okay, Helle, så tager vi os lige rundt om blokken.